søndagsgudstjeneste og busgudstjeneste, det står for børn, unge, sogn og kirke, og det er en lidt anderledes gudstjeneste. Det er en familiegudstjeneste, hvor man kan komme helt fra helt lille og hele vejen op. Og så skulle der rigtig gerne komme en masse unge mennesker, blandt andet fra FDF af. Vi skulle rigtig gerne være mange repræsenteret, og det er en tema, som er valgt i år, det er, at vi alle sammen kan bruge vores hænder, vi kan bruge vores ører, vi kan bruge alle vores sanser, lugte og øjne. Altså. Efter har vi lavet en masse forskellige ting. Vi har for eksempel lavet en hånd, og vi har lavet nogle øjne, og vi har lavet en fod, og vi har lavet hænder. Fordi at Gud han kan bruge alle de her forskellige ting, som vi har. Vi kan bruge hånden til at hjælpe hinanden med, og vi kan bruge den til at sige goddag til hinanden, og vi kan bruge vores øjne til at se på den smukke natur, som Gud han har givet os. Og alle de ting, som han har skabt os med, jamen dem kan vi bruge både i kirken kan vi bruge dem, men vi kan også godt bruge dem i vores FDF-arbejde og sammen med vores venner. På søndag der vil man jo også opleve i kirken, at de ting, som for eksempel kordejen plejer at lave indgangsbøn og udgangsbøn, jamen på søndag der er det for eksempel FDF'er, der står for den del, og det er skrevet sådan, at børn og unge de kan forstå det. Ligesådan er der også et kor med i kirken, som synger nogle sange, som de børnene de også har lært i FDF eller nogle andre af de andre organisationer. Alle sangene og salmerne de er også taget hensyn til, at det er nogle salmer, som både børn og unge de har synger og har lært. Og så har vi også noget rytmisk på søndag, fordi vi skal nemlig bruge vores hænder, vi skal bruge vores hoved, vi skal bruge vores ben og vi skal bruge vores krop. Så vi skal op og stå i kirken og rigtig gå til den med, fordi at bruge de ting, som Gud han har skabt os med, og vise den glæde, som vi har over at få lov til at blive skabt med både hænder og fødder og krop og sang. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt, og jeg glæder mig rigtig meget til at se en masse unge mennesker i kirke på søndag.